Program 1 er der nu, høj messe, og her har vi et trombone-intermezzo med Poul Ivan Møller, Mogens Sørensen og Palmer Travelsen. Trombone-intermezzo med Palmer Travelsens vignet, som straks gav os en fornemmelse af Mascagnis dramatiske musik til operaen Cavalleria Rusticana, eller På Sicilien, som den også kaldes. Og hvorfra de sidst hørte det kendte Velmax-intermezzo.